Jeg har mange gange påpeget problemet med de lange ventetider og de lange processer i retssystemet, og derfor er jeg utrolig glad for, at regeringen med justitsministeren i spidsen har sat sig for at forkorte dem. Men jeg synes, det kunne gøres mere kontant, end hvad der er lagt op til. Finansiel Stabilitet har gennem de sidste år ført sager ved domstolene, som har kostet statskassen mange penge. Flere 100 millioner er gået til at betale sagsomkostningerne for dem, der er blevet frikendt. I et svar til Folketinget i april 2021 anerkendte daværende erhvervsminister, at sagerne var meget dyre, men han pointerede, at det var vigtigt for retsfølelsen, at et eventuelt ansvar for de kollapsede banker blev placeret. Og det er der ingen tvivl om. Det er vigtigt, at skyldige drages til ansvar. Men det er også vigtigt, at uskyldige ikke bliver straffet. Og det er netop, hvad der er sket i Finansiel Stabilitets odyssé igennem landets retssale. På Færøerne er mange personer blevet dømt socialt af de voldsomme anklageskrifter og har betalt en meget høj personlig pris. Men så er de blevet frikendt 10 år senere. Der har reelt været tale om domme, og det går altså ud over retsfølelsen. Og derfor kan jeg tænke mig at spørge statsministeren, hvad hun synes om den idé, at når staten ligesom sætter en borger i sit sigtekorn, så skal den lægge bånd på sig selv og sige, efter 5 år for eksempel, så skal vedkommende få at vide, om han dømmes eller frikendes. Altså at borgeren med lov får krav på at sige, efter 5 år, så skal der foreligge en konklusion, er jeg skyldig eller uskyldig. Hvad synes statsministeren om den tanke? Statsministeren. Jeg er ikke sikker på, at man kan sætte sådan en præcis dato på, men jeg synes jo helt generelt, at vi har en fælles interesse i, og i øvrigt også en fælles opgave i at sikre, at der er så kort sagsbehandlingstid som overhovedet muligt. Og nogle af de eksempler, der har været, er jo et problem for retsfølelsen, og det er det, vil jeg bare sige, jo ikke mindst for offeret. Og jeg står altid som udgangspunkt på offerets side, når der er tale om kriminalitet, men det er det jo selvfølgelig også for gerningsmanden. Og i særdeleshed i de tilfælde, hvor der så er tale om uskyld. Men for alle implicerede parter, der gælder det jo, at vi skal have nedbragt ventetiden, og det er derfor, vi har lagt op til en egentlig strafreform i den nye regering. Og det minder mig måske bare om en lidt bredere pointe, som ikke har noget med spørgen at gøre, men tillader mig alligevel, at det her er jo en af de store samfundsudfordringer, vi står for, som ikke er finansieret på forhånd. Og egentlig bare for at gentage over for Folketinget, vi har behov for at skaffe finansiering til nogle af de ting, vi gerne vil, men en strafreform herunder ventelisterne er afgørende.